Påvisning af saltindhold i Bechet Sour Cream Chips. Først findeles madvaren, og derefter afvejes der 5 gram. Derefter bliver de 5 gram chips overført til bæreglas med 50 ml demineraliseret vand. Bæreglasset opvarmes under omrøring i 10 minutter. Derefter stilles det til afkøling. Når bærglasset er afkølet, filtreres indholdet over i det lille bærglas. pH-værdien måles med indikatorpapir. pH bør ligge mellem 6 og 8. Derefter tilsættes der ca. 2 ml kaliumkromatopløsning. Derefter tildryppes der sølvnitrat for buretten, indtil der fremkommer en svag rød farve, der ikke forsvinder igen. Ifølge vores varedeklaration er der 2 gram salt per 100 gram chips. Dette stemmer overens med vores resultat. I alt tilsætter vi 17 ml sølvnitrat for at fremkalde farveskifte i væsken. Det vil sige, at vi på vores koge kunne aflæse, at vores madvarer indeholdt ca. 2 gram salt per 100 gram. Protein, sukker og stivelse. Madvaren findeles, og der afvejes 5 gram. 20 ml vand og 10 ml saltsyre tilsættes chipsene. Opløsningen koges under omrøring i ca. 5 minutter. Opløsningen filtreres igennem en tragt med vat. pH-værdien måles. Hvis pH-værdien er lavere end 7, tilsættes der natriumkarbonat, indtil opløsningen er basisk. En ml fælingsblanding bestående af lige dele fæling 1 og fæling 2 tilsættes vores chipsopløsning. Hvis den bliver lilla, er der protein i. Væskens farve indikerer, at der ikke er nok protein i madvaren til, at det kan påvises. Lidt af madvareopløsningen hældes over i et reagensglas, hvor der tilsættes 20 dråber fælingsopløsning. Derefter sættes reagensglasset ned i et bæreglas med kogende vand i 5 minutter. Den brune farve indikerer, at forskellen på stivelsen og sukker ikke kan påvises. Vi tilsætter et par dråber dioidopløsning for at teste for stivelse. Den blå farve indikerer, at madvaren indeholder stivelse. Derfor kan vi ikke påvise, at den indeholder sukker. Påvisning af fedt. Madvaren den findeles igen, og den her gang der skal det bare være 10 gram. Vi afmåler 30 ml rensebenzin i et måleglas og hælder det derefter i bæreglasset. Det lugter, man. Men husk den udsugning. Opløsningen omrøres, og imens afvejes glaskolben. Blandingen filtreres gennem en tragt med vat ned i den rundbundede kolbe. Den faste masse føres tilbage til bæreglasset, og der tilsættes igen 30 ml rensebenzin. Væsken filtreres igen. Vi gentager filtreringsprocessen yderligere en gang. Bæreglasset med resten af madvarerne sættes i stinkskabet. Godt klaret! Der tilsættes 2 pimpsten for at undgå stødkogeri.
Opstillingen færdiggøres og godkendes af læreren. Godt klaret! Husk briller! Der tændes for vandet til nedkølingsrøret for at kunne opsamle rensebenzinstampene som destillat. Når temperaturen begynder at stige, efter den har været stabil et stykke tid, stoppes destillationen. Skyldmassetone. Når kolben er nedkølet, afvejes den. Her ses vores resultater. Det vil sige, at ud af de 10 gram chips er 2,58 gram rent fedt. Det er 25,8 gram fedt per 100 gram chips. Det er usundt. Vores chips indeholder 2 gram salt per 100 gram. Det anbefalede maksindtag af salt er ifølge Sundhedsstyrelsen 5-6 gram dagligt. Vores chipspose indeholder 300 gram chips. Derfor må man højst indtage hele posen, da vi ved en simpel udregning 2 gange 3 er lige med 6 gram, kan se, at man får dækket sit daglige maksimale saltindtag. Ifølge varedeklarationen er der 31 gram fedt per 100 gram chips. Vores resultat 25,8 gram kan skyldes, at vores filtreringsproces ikke fik trukket alt fedtet ud af chipsene. Ifølge Sundhedsstyrelsen må kvinder gennemsnitligt indtage 70 gram fedt dagligt, mens mænd må indtage 90 gram. Derfor må man højst indtage 226 gram chips som kvinde og 290 gram chips som mand, før ens maksimale daglige fedtindtag er opnået. Vi har kigget på, hvor meget man maksimalt må indtage af denne fødevare, kun ved at kigge på energiindholdet. Chipsene indeholder 2.228 kJ per 100 gram, hvilket vil sige, at hele posen indeholder 6.684 kJ per 100 gram. Som kvinde må man derfor indtage 1,3 poser chips, og som mand må man indtage 1,7 poser chips. Andre indholdsstoffer. Vores chips indeholder som sagt meget salt og ikke mindst fedt. Det er ikke kun den gode slags fedt. Faktisk er hele 7 gram fedt ud af de 31 gram mættet fedt, som kan øge risikoen for hjertekar og andre livsstilssygdomme. Grunden til, at vi ikke kunne påvise sukker i chipsene, var på grund af indholdet af stivelse. Og stivelse er netop endnu en grund til, at man ikke bør indtage denne fødevare i store mængder. Stivelse indeholder nemlig monosaccharid glukose, som er et kulhydrat, kroppen har let ved at nedbryde. Let nedbrydelige kulhydrater eller simple kulhydrater kan påvirke voldsomme stigninger og fald i blodsukker, hvilket påvirker koncentration, humør og lysten til at trøstespise. Det var så vores film, Anne. Hvad siger du til det? Godt klaret! Så